I skal lige huske, at nu er jeg ude og gå en tur. Det skal I ikke huske. I skal lige huske det her vanvittige tilbud, vi har på MobileDay. Det er, at du kan få et års abonnement med 50%. Det vil sige, det er halv prisen. Det eneste, du skal gøre, det er at sende 295 kroner på MobilePay nummer 75 170. Så inden for 48 timer, så sender vi dig en helt unik kode, som du skal bruge til at gå ind og køre dit abonnement, altså starte dit abonnement op, hvis du er ny kunde. Hvis du er allerede eksisterende kunde, så fungerer det jo selvfølgelig også. Du får jo også halv pris. Vi forlænger bare, eller du forlænger bare selv, dit abonnement med 12 måneder til den her halve pris. Så MobilePay 295 kroner til nummer 75 170, og så er I en del af det. Og så husk lige at komme ind i vores gæster på os. Så vil jeg gå videre med de her drenge og piger, som jeg lige går en lille tur med.